Lave, er der en garanti for, at EU kun vil udføre militære operationer, hvis der er et FN-mandat? Nej, EU har ingen garanti for, at de kun vil udføre militære operationer ved FN-mandat. Finland ændrede sin lovgivning, da de skulle med i EU's kampgrupper, så de fjernede faktisk et finsk krav, der krævede, at finnerne kun ville udføre militære operationer med FN-mandat. Så hvis man støtter folkeretten og ønsker, at Danmark skal opføre sig ansvarligt i verden, så skal man stemme nej den 1. juni. Programmet præsenteres i samarbejde med Europa-Nævnet.